Du undrer dig sikkert over, hvad jeg laver her. Hvorfor spille guitar, når det falder dig så svært? Det er bare fordi jeg har en vigtig besked. Den handler om at lørdag, der får du fred. Monopolet er sendt på ferie, men bare for en stund. Alle ved at påskeferie vil skulle være så sundt, men viser mig tilbage, aldeles fremragende formiddag på Realen på Fanø 26. april fra 9 til 12. Ja, viser mig tilbage, aldeles fremragende formiddag.